For Jens eller? Nej. For sin egen? Ja. Hey! Hjælp, hjælp, Jens! Ja, så små, de små drenge der. Ja, sig det. Nå, det er noget kraft, at vi skal stå og spare og skyde de der stramme. Hvad er det, du? Det er kraft, at vi skal stå og skyde de der. Ja, og ens puls op. Altså, og alle folk står og kigger. Jo. Ja, det er godt, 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 det er godt. Ja, tak. Hjælpehøj, hjælpehøj. Kom, Noe, og høj, hjælpe, hjælpe, hjælpe med at få den op. Stille og roligt. Er skridt! Er skridt! Jo, han står sådan her. Han står sådan her. Det må man ikke. Det er svært for dommerne at se, hvad man siger. Reaching. Lidt tilbage, lidt tilbage, dommer. Lidt tilbage. Kasper, de kan ikke få bolden. De er nødt til at træde lidt tilbage. Der er jo ikke plads til at aflevere den ind. De skal have plads til at aflevere den ind. Løb, Jens. Lang aflevering. Lang aflevering. Løb. Åh.
Lang arm. Løb, løb, løb. Løb, løb, løb. Lang arm. Der er fejl. Det er godt. Det er godt, Høj. Rigtig godt. Se Jens. Han løber rundt. Sådan rundt om. Sådan rundt om. Sådan rundt om. Kom videre, videre, videre. Kom så, drenge. Er klar? Come on, come on, come on, come on.